Jeg er nu i et ekstraordinært rekordforsøg, som går ud på at få den størst mulige tilstart for ungdomsløbere i Dansk Orienteringsforbunds historie. Og denne unikke oplevelse, den er I nu deltager i. Og når det her er overstået, så vil I kunne se tilbage på det her som en stor oplevelse, hvor I har deltaget i et rekordforsøg, som jeg er sikker på nok skal lykkes. Men det, der vil ske lige om lidt, det er, at Karin Gårdsted fra Viborg Kommunes byråd vil starte jer, og når hun siger start, så vil snorene rundt omkring blive sænket, og så må I starte. Når I så kommer tilbage efter turen, så skal I ind gennem målportalen. I skal alle sammen finde 3 poster, og I kommer til at løbe cirka 400 meter, så det kan I gøre på 3-4 minutter, hvis I skyder på jer. Så lige om ganske lidt, så går starten. Jeg skal lige høre, er I alle sammen klar? Er I helt klar? Og ved I hvilken retning I skal løbe i? Løber I i forkert retning, så gør det ikke noget. Er du klar? Hallo? Jeg skal lige se, om alle børn er klar ude i cirklen. Er I det? Rigtig godt. Så det er lidt, så er det jo rekordforsøget skal være. Og når jeg lige får en lille tegn herhjemmefra, så tæller jeg ned fra 5. Jeg vil ønske en rigtig god tur, og jeg synes, I kan være stolte af, at I skal være med i et stort rekordforsøg i dag. Og nu lader vi lige de sidste komme ind i rækken, så vi kan få alle 714 afsted. Det er helt sikkert Danmarks rekord, og jeg tror personligt, det er verdensrekord. Det er verdensrekord for at vide opfra. Det bliver rigtig fint, når I kommer tilbage igen. Ida, er du klar? Ja, jeg er klar. Og nu tæller jeg ned fra 5, og I kan jo passe med hjælpe mig. Og så går starten. Rigtig god fornøjelse. 5, 4, 3, 2, 1. Der er nogen, der er lettere forvirret.